se blind på dine ting, vi tager for givet. Vores pisse ligeglade hver måde, og det ender galt. Det ender med, at vi mister livet. I en tidlig alderdam, det skørt 27 år, ja, og så livet kørt. Vi tager, vi giver, men inderst inde ved vi godt nok, at for det meste vi tager, vi rager til os, som om der ingen dag er i morgen. Ja, vi tager til os en masse lort og ravelse, som ikke nødvendigvis tilhører os. Vi får langt fingre, måske endda helt uden at tænke os om. Det kan være noget så småt som en blomst. Ja, selv når du tager et bad eller laver mad. Vi bruger vand som aldrig før, samtidig er jorden er tør som aldrig før. Materiel, superficiel, gold guns and unnecessary fun. Er der et håb? Kan vi ændre os, eller er vi allerede på kanten af et kollaps? Materiel, superficiel, gold guns and unnecessary fun. Er der et håb? Kan vi ændre os, eller er vi allerede på kanten af et kollaps? Kollaps er fremskridt, vejen frem. Hvem bestemmer? Hvem dikterer? Er vi bare kødædende zombier? Død indeni og med farlige holdninger. Vi er i bevægelse, vi fører os frem. Lever i trygge rammer, lever det liv vi nu har. Nogen søger svar, men intet svar vi får. Hvem er vi? Hvor kommer vi fra? Hvem er vi? Hvor kommer vi fra? Hvem er vi? Hvor kommer vi fra? Er du der, min Gud? Er det her virkelig alt? Se på verden, se den nu, det frygtelige sted. Især for du, som sidder der med dit barn i dit skød. Ingen vand at drikke og heller ingen mad, som du kan mætte dit barn med. Der i dit skød, der lyder et skrig. I mørket, der lyder mange hver nat. Enten er det bomber eller fjender, der tumler hen over dit land. De smadrer dit hus, besætter dit land. De tager alt, hvad du ejer og har. De lader dig og dem, du elsker i døden. Ja, hvem ved? Hvem ved? De må stå til ansvar, jeg til ansvar over for Gud. Er det folkemord? Er det folkemord? De har ingen skam i livet, intet hjerte i soldaterne fra Israel, der bor